Du skal bare sige sådan her. Nej, jeg skal ikke sige noget. Det er dig, der siger noget. Det er svært nogle gange at skulle fortælle sin egen historie. Kan jeg lige starte, og så overtager jeg? Nej, det er sådan noget, de skal ikke lade mig, det fyrer alt det der. Ej, mand, det er slet ikke mig ude på medierne. Rikke, du er en... Det er hat og briller, mand. At skinne igennem med sin troværdighed og skabe tillid på video er svært, fordi at det hele det kan godt blive poleret. Var det den der Claus Holm, du ikke ville betale for duen indlag, så kan du kun få det i den ene sofa. Men der synes vi, at Jannik har formået at få gravet lidt dybere og fortælle tingene, som de er. When winter is coming, it's a matter of life and death. It's a tough life. Believe me. Med Visual Proof kan du få hjælp til at fortælle din historie gennem levende, autentisk formidling, der giver dit brand personlighed. Det er ikke ren business, det er også fordi, jeg hygger mig med det. Og sikrer, at du og dit team bliver set som mennesker, man kan stole på. I'm not gonna lie. Det betyder meget for os, at man kan mærke, hvem vi er. Fordi der er ikke nogen tvivl om, at den unfair fordel, man har som brand, ligger meget i mennesker. Good to see you. Good to see you too. So, are you actually making CSRD reporting fun? No. It's not fun. Ønsker du også en stærk visuel profil, der kan vinde opmærksomhed og arbejde for dit brand i mange år fremover? Så lad os sammen fortælle din virksomheds historie, så den gør indtryk på kunderne og sætter aftryk på bundlinjen.